Jeg vil gerne indlede med at spørge dig om dit syn på corporate branding, begrebet og den udvikling, som det har været igennem her de seneste årti, hvor man kan sige, at man kommer fra en opfattelse af, at det var et begreb, man kunne kontrollere, og man havde en interesse i at kontrollere det, til at det er blevet et langt mere dynamisk begreb, som er svært at styre. Altså jeg tror faktisk ikke, at det er blevet mere dynamisk. Jeg tror, at verden omkring er blevet mere dynamisk, men dynamikken ligger ikke i, at verden har forandret sig så forfærdeligt meget. Dynamikken ligger i, at vi har fået en række teknologier, der gør, at alt går hurtigere, og der er meget mere, vi kan transportere informationer, og der er meget mere tovejskommunikationsmuligheder nu, end der er envejskommunikationer, som der tidligere har været. Og det går selvfølgelig hånd i hånd med det, hvad vi talte om før, og hvad du nævnte omkring kontrol. I en envejskommunikationssituation er kontrollen meget højt, og i en tovejskommunikationssituation er den tilsvarende langt mindre. Mener du så, at brugerne sådan set har samme indflydelse på brandet nu, og mulighed for indflydelse, som de havde tidligere? Forbrugerne har helt klart en langt større indflydelsesmulighed som tidligere, fordi med de såkaldte nye medier, eller sociale medier, Web 2.0 osv., er der jo opstået en mulighed for, at forbrugerne kan give udtryk på mange forskellige måder. Altså om det er på sociale medier, hvor de fortæller bare løs på hinandens wallpostings om nogle erfaringer, eller om de er decideret mellem brand community, eller om de går ind på websites, hvor de giver ratings af produkter, eller hoteller, flyselskaber, you name it, af de her ting, bøger osv. I alle henseender har forbrugerne fået en mulighed for at give udtryk for deres oplevelser og erfaringer med et produkt. Og det er en måde, som vi tidligere jo ikke har kendt, fordi den typiske måde at give udtryk for det var altså, hvis folk har brokket sig over en dårlig erfaring direkte til producenten. Betyder det så, at når omverdenen er blevet så foranderlig, at virksomhederne skal skifte brandingstrategi oftere? Nej, det tror jeg faktisk ikke, fordi en strategi er jo den helt overordnede plan omkring tilvalg, fravalg, i hvilken retning man gerne vil gå med et brand. Den foranderlige omverden er jo faktisk mere på et implementerings- og taktisk niveau, end det er på et strategisk niveau. Så jeg tror ikke, vi taler strategi her. Jeg tror, vi taler meget mere, hvordan skal man reagere på, når der er en omverden, hvor der er mennesker, der interesserer sig mere for at give udtryk for deres interesse på en anden måde end tidligere. Og det vil så sige konkret sagt inden for en kommunikationsplanlægning, hvordan fordeler man sit mediebudget på de medier, der er relevante i ens egen kontekst med hensyn til, hvad brandet står for, og hvem der er målgruppen, og hvor målgruppen befinder sig hen. Så tænkte jeg på, er der nogle brancher eller forskellige typer af virksomheder, hvor det her omkring branding giver større mening at investere i end for andre typer af virksomheder? Du mener med hensyn til corporate branding, ikke? Ja. Ja, fordi generelt vil jeg vil meget gerne sige, at branding som sådan er noget af det mest vigtige, man overhovedet kan gøre. Beslutningen skal altså ligge, om fokus er mere på produktbranding, eller om den er på corporate branding, eller om det er en ligevægt mellem de to dele. Og min tommelfingerregel er, at B2B-marked, altså B2B-firma, det er der, hvor corporate branding er meget vigtigt. Langvarige forbrugsgoder er det også meget vigtigt, men det har meget med at gøre, altså på B2C-markedet, men det har meget med at gøre, at forskellen mellem corporate brand og produktbrand er faktisk ret lille. Altså hvis vi tager kendte designerbrands i møbelområdet for eksempel, eller indretning og biler osv., så er forskellen ikke særlig stort mellem corporate brand og produktbrand. Men når vi tager kortvarige fast-moving consumer goods, så er corporate branding ikke specielt relevant set fra forbrugernes øjne. Fordi forbrugerne interesserer sig på det shampoo-mærke, men de interesserer sig ikke for koncernen BV. Har du ellers nogle gode råd til os, som rådgiver virksomheder i branding, hvad vi særligt skal tænke på, når vi så også kigger nogle år ud i fremtiden? Altså, jeg vil sige to ting. Det ene er mere
nutidspræget, og det er faktisk i mine øjne i hvert fald kvintessensen af det hele. Det er først og fremmest skal man altså stille sig udenfor og se på sit brand med forbrugerens øjne, og virkelig have en forståelse for, hvordan forbrugerne ser på det. Om det både er den egentlige målgruppe, men også hvordan er kontekst, netop fordi forbrugerne jo i disse dage, som vi talte om før med sociale medier, kommunikerer alle sammen med hinanden, om de nu er brugere eller ikke brugere at give en brand. Men det der sammenspil, det er altså meget afgørende forståelse for, hvordan ser forbrugerne egentlig mit brand, og så prøver jeg at træde et skridt tilbage fra sin egen begejstring for sit brand, og så virkelig se det altså udefra. Det er sådan set, synes jeg, det mest vigtige, hvad branding skal bidrage med, fordi som jeg engang har formuleret det på, vi plejer at sige, at vi kigger på, hvordan forbrugernes holdninger og meninger og følelser er vis-à-vis et brand. Men vi skal også huske på, at et brand kommunikerer sine egne følelser, holdninger og meninger vis-à-vis forbrugerne. Og de to ting skal spille sammen i en god brand management, og dermed også med design management. Det er sådan set, lad os sige, den overordnede tankegang. Men hensyn til fremtiden vil jeg nok sige, netop fordi vi har den der kommunikationsmangfoldighed med hensyn til kanaler og muligheder, hvor folk kan udtrykke sig på, så bliver et det, der har med transformationer af, at man transformerer interesserede mennesker til loyale forbrugere. Det er den altafgørende opgave, og en del af det er, så vidt jeg kan se, er faktisk, at man går ind i oplevelsestankegang og tænker på, at den merværdi, et brand bibringer, ligger altså i de oplevelser, som folk har med et brand. Og når de der oplevelser er gode, så deler man dem også med andre, og det øger altså sandsynligheden for en loyalitet betragteligt.